I 1945 blev Inger dømt under det viborgensiske retsopgør. Hun blev dømt for angiveri. Hun blev dømt efter straffelovstillægets paragraf 12, fordi hun havde angivet, altså stukket nogen til de tyske myndigheder. Begivenhederne havde udspillet sig blandt andet i den bygning, der er bag ved mig her, der husede den tyske ortskommandantur under besættelsen. Inger havde været udsat for det, at hun var blevet opereret nede på sygehuset, hvor hun også arbejdede. Og under den operation var der nogen, der havde tegnet et lille hagekors på hendes ben. Efterfølgende oplevede hun at få bank på sit værelse dernede, hvor hun boede, af nogle af sine sygeplejekollegaer. Begge dele, fordi hun var kæreste med en tysk soldat, og hun datede nogle af de tyske soldater, der var i byen. Det går hun altså ind herinde på ortskommandanturen og anmelder til tyskerne, sådan at de tyske myndigheder kan hjælpe hende med at skride ind i den her sag. Denne her bygning bag mig har tidligere været bolig for sygehusets medarbejdere. Og i 1940'erne var det herinde, Inger hun boede. Og få dage efter, at Inger havde været oppe på ortskommandanturen og anmeldt de her hændelser, der sker der det, at der er en medarbejder, der finder hende herinde i bygningen. Hun ligger på en trappe, hun er chokeret, hun er oprevet, og der er sket det meget voldsomme, at hun har fået klippet sit hår af. Og det er selvfølgelig en meget alvorlig hændelse, det her, der inddrager både det tyske og det danske politi i Viborg, og man begynder at opklare, hvad der er sket i den her sag. Der viser sig så det meget, meget mærkelige, at Inger faktisk ikke er blevet overfaldet, men hun har selv klippet sit hår, hun har selv iscenesat det her overfald i sin dybe fortvivlelse over den situation, hun er i, blandt andet fordi hun er blevet fyret fra sit job på hospitalet. Inger hun tager efter krigen til Tyskland, muligvis Østrig med sin tyske kæreste, men kommer tilbage igen og bliver arresteret i forbindelse med befrielsen, hvor hun opholder sig hos sine forældre oppe i Thy. Og hun bliver jo altså tiltalt og dømt under retsopgøret. Hun får en fængselsdom. Hun skal et helt år i fængsel, og hun afsoner den her dom blandt andet nede i den lokale arrest nede i Viborg. Thank you.